Jeg vil gerne præsentere min nye familie, som består af en hel flok, som har en mening om sundhed. Og det vi vil bruge det til, det er at gå rundt og tage temperaturen på familien Danmark. Hvor sunde er vi egentlig, og hvad er sundhed faktisk? Det er der rigtig mange meninger om, og det har familien også. Du kan komme ind her på NSTV og møde hele familien, og vi synes, man kan tage alle emner op. Lige fra vaccinationsskader, eller skal vi lade os vaccinere, til glutenallergi, glutenintolerance. Hvad er op og ned i hele den ting og sager? Og vi er slet ikke enige i familien. Det er vi heller ikke om, om man skal være vegetar, eller veganer, eller om man skal være viking. Så vi er en meget, meget broget familie, og vi glæder os til at komme ud og finde ud af, hvad resten af familien Danmark egentlig mener.